Sent i går aftes stjal en 12-årig dreng sin fars bil og påkørte en ældre dame. Over i Sverige derimod, der har der været en eksplosion på en dildofabrik. En blondine i Københavns Storcenter har svært ved at komme væk fra rulletrappen. En kannibalsk trækkerdreng i Næstved har spist hans kunder. Sent mandag aften stjal en 12-årig dreng sin fars bil og påkørte en 80-årig dame, da han mistede kontrollen over bilen. Den 80-årige dame blev hårdt kvæstet og blev bragt direkte på Rigshospitalet. Hun døde dagen efter på grund af sine kvæstelser. Den 12-årige dreng er nu blevet anbragt på en ungdomsinstitution. En dildofabrik i Sverige er eksploderet natten til mandag. Man har endnu ikke fundet årsagen til denne eksplosion, dog påstår rygter, at en kvindelig medarbejder havde overarbejdet den dag eksplosionen fandt sted. Vi holder os underrettet om sagen. En blond kvinde kan ikke komme ind på rulletrappen. En 20-årig blond kvinde stod cirka en halv time på en rulletrappe, da den var gået i stå. Kvinden kunne ikke finde at komme væk fra rulletrappen, og selvom alle andre omkring hende forsvandt. Årsagen til, at hun ikke flyttede sig, er endnu ikke opklaret. En kannibalsk trækkerdreng er efterlyst i Næstved. Politiet beder alle om at holde sig indendørs og lade være med at åbne op for fremmede drenge.